Og velkommen til Coke TV, en kanal, vi har lavet sammen med Coca-Cola. Mit navn er DGX, jeg sidder sammen med Astrid og Max. Og vi har nemlig den her spand, hvor der er en masse forslag til, hvad der kunne være på en bucket list, som altså er ting, man skal nå, inden man dør. Det kommer nemlig til at handle om at forføre de her idéer og drømme ud i livet. Og det bliver mega sjovt, og det skal vi ligesom udfordre hinanden i på kanalen her. Vi har allerede smidt en masse af vores ønsker og vores drømme ned i den spand. Vi vil super gerne have nogen af jer, så hvis I lige skriver ned i kommentarfeltet, hvad I nu godt kunne tænke. Og så må I bare huske at kigge med på kanalen i fremtiden. Vi ses!